Så er vi klar til at lave frikadeller med her mig, selveste Max Chili. I dag der skal vi lave det uden chili, fordi jeg tænker lidt, det kan godt være, at lillemor ikke lige er så meget for chili. Det er jo faktisk japansk nu. Det var mere min datter, der tænker på. Jeg vælger at optage det her i dag, fordi at jeg synes, at Hyttemeier er væk. Max Chili er på. Så jeg håber, det var svar nok til jer. Jeg vasker lige mine fingre, fordi det er jo ligesom det vigtigste at gøre. Ja. Jeg skal vaske. Ja, det går stærkt det der. Vi vil lige sige en ting. Jeg har taget 1000 gram hakket oksekød, svinekød, begge dele blandet sammen. Det er faktisk løgn. Det er faktisk hakket gris og kalvekød. Fordi, ja, det kan man godt. Og jeg har taget peber, jeg har taget løg, jeg har taget æg, jeg har taget salt. Jeg har også taget hvidløg, fordi hvidløg giver den der mere Og så har jeg jo selvfølgelig også taget mel og mælk. Jeg skriver selvfølgelig opskriften på siden, eller der kommer nok sådan en lille rulle hernede, der kører, hvor det så fortæller, hvordan opskriften den rent faktisk er. Du skal starte med en skål. Det er altid meget godt med en skål i handen der. Tager du kødet, og jeg har vasket fingre, så jeg kan bare tage på kødet her. Nej, hvor er det bare lækkert øjeblik. Satan, der var det godt lige noget der. Vupti. Ælte var lige lidt med fingrene, ikke? Også det kan det jo rigtig godt lide. Sådan der. Yes. Og jeg tror, jeg vil starte med at hakke lidt løg ud. Bare lige for at få gjort det. Lægger vi op her. Kan man selvfølgelig ikke se så godt, men altså. Så er det løgene. Så skal det skæres ud. Og så er det godt, at jeg har et Japanese knife. Det er sådan en mekanik. Så vi går lige i gang her. Så lige for Jeg tænker, at I ikke vil se mig stå og hakke løg med tårer i øjnene, så derfor så har jeg jo selvfølgelig sproglet lidt i film og klippet lidt i den. Det kan vi rigtig godt lide jo. Så here you go. Yes. Så har vi fået skåret alle de her løg ud. Nu skal vi bare have løgene ned i kødet. Jamen det er jo bare så rigtig nemt og hurtigt. Og sviner jeg helvede. Jeg banker min æg ned i. Nu har jeg taget 2, fordi det er det, der svarer til det, jeg skal have, når jeg har 1000 gram kød. Svinekød eller hakkekød, eller ikke hakkekød, undskyld. Kalvekød. Det bliver meget mærkeligt frikadelle, hvis man får bare hakkekød, men altså. Og så tager vi lige lidt salt, og det er sådan lidt, jeg tænker, at jeg vil gøre sådan der. Det er fint til mig, synes jeg. Men, der vil jeg også. Der. Ja, rigt, fint, jeg kan godt lide det. Og los peber. Der skal man virkelig bare have peber, der skal lige kunne smage af noget, men en lille bandito. Altså, jeg kan godt gå lang tid med det her, så jeg kan godt lige fortælle jer nu. Og så har vi jo los stegepande her. Jeg synes lige, vi skal se, hvordan det bliver.
Her ser vi så, hvordan det er blevet. Imponerende. Og har vi altså med. Og der har vi så. Wow! Kender vi? Jeg lægger ud på 9. Prøver noget olie i også. YouTube. Connecting people. Jeg får lige en lille skud. Yes, og jeg vil lige sige, jeg har altså æltet dejen og det hele, så den er blevet Det er sådan noget, jeg kan med den hue her. I hvert fald, nu går vi i gang med den, og vi tager den lige igen, fordi det slog mig lige, at jeg var rent faktisk også skulle ælte dejen. Eller hvad man kalder den. Så der var blevet lidt varm, den her stegepande, men jeg kan godt lide at kende. Så. Og vi sætter op på 10 igen. Kan man se mig? Nej, det kan man ikke. Det går fanden ikke. Nå, men i hvert fald så går vi i gang med det her. Så lige det her op på skeen. Finder så en lille klump her. Former dyret, så den bliver fin og rundt. Ligger den helt samme størrelse. Nu lyder jeg sådan lidt som en masterchef, men det er jeg altså ikke. Det er meget sjældent, jeg laver mad, men jeg går lige højpege på pege. Men når jeg endelig gør, så bliver det også godt, siger hun i hvert fald den bedre halvdel. Tag en kotelet, det er ikke nok at blive med. Køkkenets kunst har været alle dage, maden den skal smage ret. Tag din oma margarinepande. Skulle jeg faktisk også have skrækket kartofler, men det har jeg fandme glemt. Tænd først branden og smør som så lige lidt for længe efter arbejde. Lad det boble. Det vil der ske. Bare boblerne er små. Blot den er tag en kotelet, det er ikke nok at blive med. Køkkenets kunst har været alle dage, maden den skal smage ret. Tag din oma margarinepande, uden den er hjemmet intet hjem. Tænd først branden og smør som panden, steg med følger med klem. Lad det boble, bare boblerne er små. Blot den er ret sundis. Af din pande, tag en kotelet, det er ikke nok at blive med. Køkkenets kunst har været alle dage, maden den skal smage ret. Tag din oma margarinepande, uden den er hjemmet intet hjem. Tænd først branden og smør som panden, steg med følger med klem. Lad det boble, bare boblerne er små. Blot den er ret